Velkommen til vores portrætserie Danske politikere i Europaparlamentet. Vi skal i dag tale om EU's nye klimamål, om landbrug, fiskeri og det øvrige erhvervslivs muligheder under grøn omstilling. Og så skal vi selvfølgelig høre, hvordan vores gæst i dag har det med at bo i tre lande, Danmark, Frankrig og Belgien. Velkommen også til dig, Margrethe Auken fra SF. Og hvad skal vi sige, dit hovedemne, din hovedengagement lige i øjeblikket, det er vel, at du er lidt uvenner med Europarådet, altså, eller ministerrådet, ikke? Mangler der demokrati, og mangler der indblik i, hvad de foretager sig ved siden af jer i Europaparlamentet? Ja. Altså det er simpelthen det er alvorligt, fordi det, når man taler om, at EU har et demokratisk underskud, så kan vi præcist vise, at det er, når regeringerne, som jo har halvdelen af lovgivningsmagten, hvor vi i parlamentet har altså den anden halvdel, og også kan man følge, man kan følge vores forhandlinger, man kan se, hvad de forskellige partier stemmer og siger, og vi kan forklare vores kompromiser og alt det, som hører til fornuftigt lovgivningsarbejde. Rådet, altså regeringerne, de arbejder fuldstændig lukket. Du ved ikke, at Danmark stemte imod, at Apple skulle betale skat i Irland, for eksempel. Det ved jeg på sladder, ikke? Men der er en masse ting. Danske parlamentarikere ved ikke, hvad deres egne regeringer laver. Regeringen laver. Pressen ved det ikke. Og så kan de bagefter sige, at der er også dem dernede i EU. Og helt undlade at sige, at de var med til at lave de love. Og jeg tror, at det er afgørende, og det har vi altså også vedtaget i parlamentet, efter en meget skarp rapport fra EU's ombudsmand, hvor hun siger, at det der er nærmest krænkelse af traktaten. Og lad mig slutte her, hvor hun siger, mind lige om, at jeg tror næsten, det er næsten den første eller den anden artikel, Europas borgere har ret til at deltage i demokratiet så tæt på og så transparent som muligt, og de ikke kan se, hvad deres egen regering går og laver. Hallo. Hvem skal lave om på det lukkede ministerråd? Altså, de er så småt i gang, men det er, man modarbejdes voldsomt af udenrigsministerierne, for de synes stadigvæk, det er deres, og de er vant til, at det er diplomater, og de har det bedst med, at tingene foregår. Så du ved, hemmeligt, ikke? Eller hemmeligt, men... Så, og det er en kamp, men vi skubber på, og jeg er altså først tilfreds den dag, hvor man kan få fra alle de der undermøder og grupper og så videre, at det kan man se inden dagsordnerne, og bagefter kan man se referater. Man kan sige, hvad for et land, altså delegationer altså, sagde og stemte hvad. Og så skal du bare sætte øje, og så begynder der at ske noget, for så kan folk, hvad for noget, ikke? Eller, yes, vi går den vej her, ikke? Vi må håbe, at den demokratiske proces fortsætter om det her emne i hvert fald, fordi jeg husker også, at du har sagt, at EU er, eller regeringslederne er jo samtidig hurtigt til at tage ansvar for succeserne. Du har for selv med til at begrænse plastikposerne i EU, men Theresa May, der var premierminister i England for et par år siden, hun ville gerne tage æren af for det. Da hun så lavede det, jo, men jeg oplevede jo også, at den danske regering, og det var altså en socialdemokratisk regering, ja, sagde nej. Ja. Men de havde jo ikke opdaget, at parlamentet var medlovgiver. De troede, at vi sådan havde høringsret. Ja. Og det var altså helt tilbage i 2011 eller 2012, hvornår det var. Så det er ikke, altså det kniver også med indsigten, også hos os selv. Og så bagefter, når det blev en stor succes, og det gjorde det, så er det jo noget, ja, vi har været med til. Så du ved, det var, ej, men vi har mange ting foran, og så er vi nødt til, hvis vi for eksempel skal håndtere sådan noget som asylflygtningekrisen, og det kan vi jo kun, hvis vi gør det sammen, så er det jo vigtigt, at vi kan se, hvordan altså også vores regeringer prøver at løse de ting, i stedet for bare at skubbe det fra sig, eller at sætte pigtråd op og sådan noget. For der er ingen løsning. Lad os lige tage det op. Hvor står du egentlig? Altså, vi ser jo i fjernsynet, at Polen og Ungarn har pigtråd mod Hvide Rusland og alle steder, og der er jo også tendenser i europæisk politik, også i den vestlige del af Europa, Danmark, hvor man ønsker... Danmark, lad os bare nævne et pænt lille land, Danmark. Ja, ja. Hvad siger du? Altså, jeg synes, det er frygteligt alvorligt, fordi der er ingen mennesker i Danmark, der er så ikke ret mange i Danmark, der ikke er klar over, at det her problem ikke alene ikke går over, men det tager til. Vi har ikke set klimaflygtninge endnu. Lang største del af verdens flygtninge er helt andre steder. Men der vil komme flere hos os. Og hvis ikke vi løser det i fællesskab, hvis vi løser det i fællesskab i EU, hvor vi fordeler efter en retfærdig nøgle, og de der så ikke, så sender man penge med, og de der så ikke vil have, de kan jo så få kassen ned over fingrene, og så kan vi håndtere det. Men hvis vi fælles gør, europæisk løsning, ja, det går du ind for. Ja, og det går heldigvis SF også, altså. Det er jo godt. Ja.
Og der er ikke andre løsninger. Fordi hvis vi begynder at tro, at vi kan skubbe det fra os, altså hvis vi umenneskeligt gør andre, og det gør vi jo sådan, så vi behandler dem, så må man huske, at den første, hvis menneskelighed ryger, det er en selv. Altså, så hvis vi skal være det humane samfund, vi jo også synes, vi skal være, så er vi nødt til at se, at det her, det kan vi. Og så kan jeg jo lige sige til dig, som en forlængelse af det her, at vi har rigtig mange, der er kommet til Danmark, også andre steder i Europa, måske endnu mere i Sydeuropa, som hvis de er blevet afvist som asylansøgere, og så skal de jo sådan set i princippet hjem, at de har ret til at få asylbehandling. Det er vores internationale lov. Det har vi forpligtet os til. Bare lige, vi husker det. Men hvis de så bliver afvist, så forsvinder de ud i samfundet, og de får arbejde. Og vi har rigtig meget i Europa af sort arbejde. Altså mennesker, der findes jo ikke illegale mennesker, men der findes mennesker, der har illegal status. Og de er i restaurationsbranchen, hotel, rengøring, landbrug, byggeri. Og det vil jo være vidunderligt, og det er det, vi håber også med kravet om en ny legal indvandring, at de kan komme ind, og vi har et ordnet forhold, fordi vi har så hårdt brug for arbejdskraften også, og det er ikke bare de fine, vi har sandelig også brug for dem, der kan tage ved. Og derfor håber jeg altså meget, at den der underlige selvtilstrækkelighed, hvor man lige trækker tæppet for og tror, det kan gå over, at det snart fortager sig. Vi har svært ved at acceptere læger udefra, udenfor EU, der kommer hertil, læger, ingeniører og andre højt uddannede, og som vil gerne integreres i det danske samfund. De møder en mur af bureaukrati, og det gør de vel i det hele taget i EU. Og det kan netop undre, når vi står og mangler hundredvis af tusinder arbejdspladser besat. Altså Danmark er jo i særklasse slem. Altså jeg vil ikke sige, at vi er de værste, men der er mange andre steder, hvor der er meget mere rimelige forhold for dem. Men nu snakker jeg ikke om læger og de højtuddannede. Jeg taler faktisk om håndværkere, om hele plejesektoren, hvor vi kommer virkelig til at mangle det. Og nu, jeg nævner utrolig rengøring. Der kan vi se, at vi har den illegale, det der sorte marked, hvor folk ikke har rettigheder. Hvis de bliver mishandlet, hvis de bor nede i et skur i baghaven, og jeg kan nogle grimme eksempler, så er det ingen sted at gå hen. Og det har vi jo meget dårligere af i samfundet, at have en voksende gruppe af mennesker uden rettigheder, end at sørge for at få det her til at fungere. Men Margrethe Auden, for eksempel Socialdemokratiet i Danmark, er imod, at der bliver en fælles mindsteløn i EU. Hvor står SF, og du er egentlig i den sag? Altså, jeg vil sige, at jeg kommer til at stemme sammen med de danske socialdemokrater, fordi det er næsten selvmord for vores arbejdsmarkedsordfører Kira, at gøre andet. Men jeg kan da godt sige her, at vi har et meget stor del af det danske arbejdsmarked, 30%, der overhovedet ikke er overenskomstdækket. Og hvad gør de arme mennesker? Og der synes jeg jo, at vores fagbevægelse skylder os, og det er altså hele fagbevægelsen, de skylder os svar på, hvad de vil gøre for de mennesker, så de ikke bliver, altså vi ikke har løndumping, det er social dumping. Og så skylder de os også, og jeg er meget glad for den danske model, men den skal tale sig selv op til at sige, hvad er det, vi kan give det danske samfund, i stedet for bare at sidde og sige, at vi passer på os selv. Så jeg synes, at i Europa er det fremragende, at vi får en højere mindsteløn. Og så må vi håbe, at vi kan lave rigtig gode forhold, også i det, Sverige og Danmark, det er de to lande. Ja, ikke? Godt. Margrethe Auken, EU har vil nedsætte CO2-udslippet med op til 55% inden år 2030, og det er som om, at tallet stiger, det gør det jo også i Danmark, ikke? Eller ambitionerne stiger. Hvordan ser du og SF på det? Skal vi endnu højere op i den grønne opstilling? Altså, vi er jo nødt til, det er jo ikke noget, at vi tror, at naturen sidder på den anden side af forhandlingsbordet. Og så siger vi, nu har vi altså givet så meget, nu er der altså din tur til at koppe. Den går jo ikke. Nej. Altså, det er jo en bunden opgave, det her. Og der er 55%, det er ud fra alt, hvad vi ved videnskabeligt, for lidt. Vi burde have været på 65%. Det er, Danmark ligger højere, men og vi har meget at indhente faktisk også. Jeg tror på, at det her kan lykkes. Men jeg må indrømme, at jeg havde gerne set, at vores regering, og det er ikke bare den danske selvfølgelig, havde taget det her lige så alvorligt som coronakrisen. For det er meget farligere. Og så i stedet for, altså vi har vidst det i 30 år. Jeg har været med det her i 30 år. Og så kan vi sige, at der er en hel masse ting, vi kunne have gjort med det samme. Skynd os at lave nogle høje CO2-afgifter. Have nogle sociale kompensationer, det kan man godt finde ud af. Men det er jo ikke en menneskeret at flyve hele verden rundt. Vel? Og jeg kan fortælle dig ved sidste valg, når jeg stod ude på gymnasierne, og det var så synd for de fattige, hvis ikke de kunne flyve hele verden rundt. Ikke? Og jeg så siger til sådan en gymnasieelever, hvis man kan flyve frem og tilbage
til London for 500-600 kroner, så er der en regning, der ikke er betalt. Mm. Hvem får den? Og så stemte de på mig. Ja, okay. Så det skal ikke være så bange. Nogle brancher har lettere ved omstillingen end andre. Landbrug, du kan nok møde mange gårdmænd, der vil sige, at det er umuligt at afskaffe min kvægdrift, eller på anden vis lave min produktion grøn. Taber vi dansk landbrug på gulvet i den her sag? Altså, nu får landbruget styrtende med penge. Og det er jo altså virkelig. Og jeg siger jo ikke, altså det er helt vildt. Og det er som om, at landbruget fungerer efter princippet, forureneren betales. Altså, de skal kompenseres, hvis ikke de skal forurene. Der har industrien jo de modsatte vilkår, ikke? Ja. Jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Jeg tror også, det kan lade sig gøre, uden at vi nedlægger landbruget. Der nedlægges jo et mange landbrug, så i øjeblikket de er enormt forgældet. Og det er ikke noget med, altså, det er en helt andet beløb, end det, vi snakker om her. Men jeg er sikker på, at hvis vi virkelig sætter nogle høje, troværdige mål, og så er vi nødt til at gøre noget ved både vores kvægdrift og svineproduktionen. Og jeg siger ikke, at vi skal blive vegetarer, men man kunne godt vælge det meget om. Men det kræver, at der er en vilje til det, for det første politisk, også i landbrugsorganisationerne. Og så kræver det også, at de faktisk får troværdige krav. Altså man var faktisk i gang med mange progressive landmænd og have apparatur, hvor de kunne få fat i, det er ikke kunstgødning, gødningen ud af, altså så de kunne lave mere målrettet gødning ud af naturgødningen. Så kommer regeringen og siger, ej, I må have lov til at gøde meget, meget mere. Og så står dem, der har investeret, og bliver pludselig undergravet. Så vi har altså brug for på alle de der erhvervssteder at have progressive, troværdige mål, så de har ordentlig mening i at investere. Men vi står med et kæmpe problem i Danmark. Det er det land i Europa, hvor der er mest under plov, og det vil sige, at vores natursituation er fortvivlende, og det hører sammen med klimaet. Ja. Der er noget andet, der er fortvivlende. Et andet erhverv, det er dansk fiskeri. Østersøen er ved at være laksefangsterne, og torskefangsterne er næsten ingenting for danske fiskere. Og vi har mistet hele det britiske område, ikke? Er fiskeriet ved at uddø i Danmark? Man kan godt sige en ting. Ja. 70% af Danmarks havbund er død. Og det skyldes altså ikke kun landbrugets udledninger. Det skyldes også trålfiskeri. Ja. De pløjer bunden op, og så dør den jo. Altså, og det er et meget alvorligt problem. Og jeg er meget mere interesseret i, hvordan vi kan redde, hvad skal vi sige, kystfiskerne. Så de der store, hvad hedder de, bottesystemer der. Jeg kigger jo sådan lidt betænkeligt på de der palæer, der ligger i Thyborøn. Som jeg har stået og gloet på og siger, hvad foregår der her? Der er selvfølgelig noget, der skal klares der, men jeg vil sige, at hvis vi kan få gjort meget mere ved at redde livet i havbunden. Nu skal jeg lige fortælle dig en god historie. Kystnære møller, på så lavt vand som muligt, nær sagt, de laver havbund, liv i havbunden. Der kommer muslinger, der kommer alt muligt. Fuglene har en fest, marsvinene har en fest, de steder, hvor vi sætter dem. Og til den ekstra gode historie hører, at jo større møllerne er, det gælder selvfølgelig også landmøllerne, jo mindre forstyrrer de. For at de er så kæmpestore. Jamen, de små møller, de står der og pisker rundt. Ikke? De store møller kører helt anderledes langsomt. Og du kan ikke se, du kan kun se, hvordan møllen kører. Jeg er glad for, at du siger, at det er ude i det lave vand, fordi når der er tale om, at vindmøller er lige inde på land, bare 2 meter inde på land, eller længere, ikke, så har vi jo den samme sang, som Niels Hausgaard sang i 70'erne. Ja, ja. Atomkraft, ja, gerne, men helst på Sjælland eller Fyn i den Østerind. Ja. Det skal ikke være lige her hos Nej, mig. Og der er vi et helt andet sted nu. Vi er nødt til, altså vi er nødt til at få meget, meget mere grøn energi. Og ja. Det er altså ikke træflis. Skulle jeg lige helt så sige. Det er ved sol, og det er vind, og hvis vi kan få andre sande vedvarende energiformer, ja. Og i et helt andet omfang. Og vi skal samtidig sørge for, at vi får masser af natur. Og de hænger sammen, de to. Man kan ikke, de er så internt forbundne også, biodiversiteten, naturens mangfoldighed. Men det kan også gøres, og selvfølgelig skal man sørge for, at de der møller jo ikke ligner et tabt mikado-spil, når de bliver sat. Altså, de kan godt blive sat ordentligt. Og ved du hvad så, når man engang finder ud af noget smartere, så kan de pilles ned igen, ja. Uden at der er sket noget. Margrethe Auken, du lyder både engageret og optimistisk. Gælder den optimisme også dansk erhvervsliv og industri, ja. Og vores højst besungne teknologiske videnskab? Altså, under en grøn omstilling, klarer vi os? Altså, jeg tror, vi er dygtige nok. Ja. Og så skal vi altså også være intelligente på den måde, at vi har altså brug for at have et progressivt
et progressiv industri. Og der er det altså lidt sådan, så at dansk industri, de sådan fortynder syren i det der skrækkelige foretagende, der hedder Business Europe, som er den store lobbyorganisation. De er bedre, men de fortynder altså syren. Vi har brug for at have det. Vi har jo Danfoss, og vi har forskellige andre, der godt kan. Men de efterlyser jo hele tiden høje, ambitiøse og troværdige mål. Så deres investering og deres forskning osv. er tryg. Og der er, har der altså været en tilbøjelighed til, at de mere primitive, eller undskyld, platte, vil jeg næsten sige, lobbyister, de hele tiden undergravet. Det er for slemt for os. Ja. Og så laver man den der svink, altså pludselig så slækker man kravene, og så står de, der har investeret, og taber på, altså umiddelbart taber de økonomisk på det. De dygtigste af dem kan selvfølgelig klare det der. Selvfølgelig kan vi gøre det. Vi skal bare være klar over, at det er, vi skal altså ind i cirkulær økonomi, vi skal have en masse ting, hvis vi skal klare det. Vi bruger, er det 5-4 jordkloder om året eller sådan noget? Ja. Dem har vi ikke. Margrethe Auken, hvordan ser du på de danske retsforbehold? For vi har sagt nej til fælles mønt, og vi har sagt nej til fælles europæisk politisamarbejde, retssamarbejde, og en fjerde ting, jeg ikke lige har på tungen. Skal vi af med de her? Den er ikke død. Ja, og den er inde i systemet. Hvor står du og SF i de andre sager? Jamen, vi vil have med. Nej, altså, de andre synes, at det er smart ved euroen. Jeg synes, vi har en norsk ordning, og der er man med i alt undtagen indflydelsen. Det skal man normalt være nordmand for at synes er sexet. Så smider vi øver og statsborgerskab væk. Ja, og hvad så med retsforbehold og politisamarbejde? Det gik SF heldigvis ind for at få afskaffet. Der blev så kørt, og det var ikke SF's skyld, den ringeste ja-kampagne, jeg nogensinde har set. Startende med, vores statsminister siger, I skal ikke stole på det danske Folketing. Vi skulle have sådan en ordning, hvor Folketinget kunne afgøre, hvad vi skulle være med i. Dem skal I ikke stole på. Så hvis det er noget med udlænding, så tager vi ekstra folkeafstemning. Du taler om den afstemning, der I Lars Løkkes tid, ja. Ikke som statsminister, hvor man skulle stemme om 12, 13, 14 ting. Men det skulle man nemlig ikke. Ingen kunne finde ud af, hvad det var. Så begyndte de at tale om retsakter. Og de der 21 retsakter, og jeg var midt i den kampagne, og jeg fik en prop over det. Det var fuldstændig irrelevant. Og så spurgte jeg min mand, som er professor i dansk, hvad hører du, når du hører ordet retsakter? Ja, det er sådan noget, der indgår i en retssag. Ja, sagde jeg. Ved du, hvad det hedder på dansk? Det hedder love. Men der folk kunne ikke se en hånd for sig til sidst. Og det, som er så skrækkeligt, det er, at det alt kommer til at handle om politisamarbejdet. Ja. Og der er det jo helt sikkert, at det er jo meget, meget tung kriminalitet. Jeg vidste da godt, at der ville vi få en eller anden form for ordning. Det siger sig selv. Bortset fra, at vi ikke noget skulle have sagt der, så er vi med i noget der. Ja. Men civilretten, arveret, skilsmisser, børn, konkurs, alt muligt, altså hele det store område, der kan vi, jamen, vi kan jo ikke få særordninger mere, for de siger, I kan jo bare tage den tilvalgsordning. Og de gider jo ikke sidde og lave det der for os. Og der tror jeg, at rigtig mange kommer til at opleve efterhånden, hvor dumt det er. Forsvarsforbeholdet har vi jo også sagt længe i SF, at vi skulle have afskaffet. Ikke fordi vi går ikke ind for at have en Europa her. Vi har heller ikke nogen NATO her. Det tror man er til, vi har. Det har vi ikke. Vi har et samarbejde. Ikke? Og der vil det være klogt, hvis vi kommer med der også. Og det, som er meget vigtigt, at Danmark forstår, det er, at det er jo ikke sådan, at resten af Europa ser beundrende op på det lille tabre folk deroppe i Nordsøen, der står der sådan, nej, vi er bare væk. Vi er bare væk. Så lad os gå ud til de ydre grænser i EU. Vi er 27 lande. Storbritannien var med indtil for et år siden. Ja, det er så sørgeligt. Hvad siger du til, at skotterne gerne vil tilbage i EU, og de skal have, de kræver en selvstændigheds folkeafstemning, men Boris Johnson, skotterne? Jamen, det er det. Vi havde jo samarbejde i den grønne gruppe, altså min partigruppe, som er sådan SF i parlamentet. Der havde vi jo skotterne i stor stil. Ja. Og de har jo hele tiden, de stemte jo i stort tal imod, at de skulle ud. Altså, der var 60%, der stemte for at forblive i EU. Og de har jo, altså, de har jo gerne ville være selvstændige. Og de står i den forstand jo stærkere nu, fordi de jo kan få hele, hvis de vil ind i EU igen, så har de jo det hele klar. Og så kan England jo ikke modsætte sig, hvis det er sådan. Gud, hvad der kommer til at ske i England? Har vi det samme problem for skotterne, som du har over for EU's ministerråd, at der er en stor boss, der bestemmer? Altså Boris Johnson, premierministeren i Storbritannien, han vil jo ikke tillade dem en ny folkeafstemning. Nej, og det er, jeg fik, altså, det var jo skrækkeligt, fordi vi har jo vidunderlige engelske kolleger, så vi græd, og vi sang Should the Old Acquaintance Be Forgot, der stod hele parlamentet med en anden i hånden og græd. Men det, der skete for eksempel, da man skulle diskutere, altså, hvad hedder det, Wales, og ikke at snakke om Gibraltar, der kigger lidt op der, det, ikke? Og Nordirland, så
var der et debat i Westminster, altså i parlamentet. Jeg blev sat 5 minutter af til hver. Altså en utrolig arrogance over for de der selvstyreområder. Og jeg ved ikke, hvad det her ender med, men det er sgu... Altså, nu bliver englænderne jo så sovset ind i, at de endelig er kommet ud, men de alt det, som hvad skal vi sige, altså forblive siden, dem der gerne vil blive troet, men det sker jo nu i øjeblikket. Ja. Og de unge stemte jo procentvis for at blive. Ja. Det var de gamle, der altså havde flertallet for at skulle ud. Og så går vi helt til benen, Margrethe, om vil EU være bedre, hvis Storbritannien vendte tilbage? Alle, både Wales, Nordirland og England og altså, ja, så skal de bare ordentligt med. Ja, ja. Så skal de altså ud over det der. Altså, de har store problemer med flygtninge, der vil til England fra Frankrig. Og de har store problemer med deres mangel på arbejdskraft. Ja, ja. Og det er jo igen det, der, jeg nævnte lige før, at hvis de kommer ind, så får de arbejde. Ja. Og der står England der, og de mangler i vild grad arbejdskraft, og alle østeuropæerne er jo rejst deres vej. Og tænk på, hvor vi fik ikke jordbær i Danmark, hvis ikke du havde unge mennesker, der kunne klare at plukke dem under ordnede forhold. Ja. Fordi vores langtidsledige, de presser sammen efter 2 dage, hvis de skal have det hårde arbejde. Ja. Og i England har de lige jaget alle dem der væk. Så der har de et problem. De har mange problemer, men det er klart, at hvis England kommer tilbage, så skal, de komme ud af deres storbanksforestillinger. Ja. De har jo sådan stadigvæk Rule Britannia, ikke? Ja. Det er sådan at gå igennem London fra Piccadilly og ned til Westminster. Man går igennem det værste imperialistiske braller og tænker, altså, de har noget at indse. Margrethe Auken, jeg vil gerne være lidt, om ikke privat, så lidt personlig. Du har været i EU i mange år i parlamentet, ikke? Og, jo, inden var jeg folketing i 23 år, ja. Og nu har jeg været 17-18 år her. Hvordan har du det med at rejse fra Danmark til Frankrig og Belgien altså, hele tiden? Bruxelles og Strasbourg, og jeg skal komme efter dig tilbage til København. Men jeg synes, det er anstrengende, og jeg synes, det er ufatteligt dumt. Det ærgerlige er jo, at det var jo lidt Danmark, der var skyld i, at det der med Strasbourg kom i traktaten. Ja. For da vi stemte nej i 92, meget diskret, men det var et nej, ja. Så sagde jo Mitterrand i Frankrig, Marianne d'Amphavore, eller hvad han nu har sagt. Ikke? Ja. Og så lavede han en vejledende folkeafstemning i Frankrig, og der var lige så diskret som det danske nej. Ja. Og så da vi fik de 4 undtagelser, så fik han ind, og det har aldrig stået i traktaten før, at vi skulle have 12 rigtige sessioner i Strasbourg. Og det er jo vanvittigt upraktisk, fordi vi, altså et parlament, der har indflydelse, er jo der, hvor magten er. Du kan heller ikke have Folketinget til at ligge i Tisvilde. Altså, det er røvligt, ikke? De skal være, hvor magten er, og det vil sige, at vi er nødt til at være i Bruxelles. Men det blev begge to. Så vil jeg spørge dig personligt, altså, der er en ny afstemning om at blive EU-parlamentariker i 2024. Du fik 200.000 stemmer sidste gang i 2019. Stiller du op igen, eller vil du hellere slutte dit arbejdsliv af som præst i Folkekirken? Nej, fordi jeg har på pension der. Der har de jo 70-årsregel. Og jeg vil være 79 til den tid. Det kan godt være, at jeg lige måske skal sige, at det er på tide. Men det er jo sådan, at jeg fik engang et godt råd af Lone Dybkjær. Ja. Hun sagde, at der er 3 ting, man aldrig skal fortælle om. Det er kommende devalueringer, det er utroskab, og det er, at man ikke stiller op igen. Jamen, så vil jeg da også lige gå til benet. Jeg blev mærke i, at du sagde, at du ville stemme med Socialdemokraterne i var det klimaspørgsmål? Nej. Det var... Så stemte vi anderledes. Nej, det var mindstelønnen. Mindstelønnen, ja. Men hør så her. Din bror var jo miljøminister i mange år for Socialdemokratiet, Svend Auken, og din datter er gået fra SF til Radikal og nu i Socialdemokratiet. Er du også på vej til Socialdemokratiet? Altså, som jeg plejer at sige til dem, jeg har nok i én kirke. Jeg skal ikke bruge 2. Og det, jeg har slet ikke mentalitet til den her sentimentalitet. Altså nu var Svend og jeg, vi var jo politisk meget tæt på hinanden. Ja. Altså, han og Anker Jørgensen var jo... De ville jo altså, græde, hvis de så den flygtningepolitik, der kører i øjeblikket. Altså, Anker Jørgensen var fuldstændig top på menneskerettigheder. Det glemmer de jo altså tit, de der unge mennesker. Nogle af dem, der kommer fra SF, øver der også. Det er jo sådan, det er ikke Ida, hun ved godt. Men vi blev spurgt lige efter Amsterdam-afstemningen, hvor os, der havde ja-positionen der i 78-77. Der stod jeg sammen med Sten Gade og Christine Antorini faktisk. Ja. 3 sådan fremtrædende SF'ere på ja-fronten, og så siger de, måske så skifter parti, og så svarede jeg... Antorini har også skiftet. Ja, men Sten er ikke. Så sagde jeg, nej, vi er for røde til at blive radikale, og vi er ikke sentimentale nok til at blive socialdemokrater. Okay. Jeg vil slutte med et citat. Jeg kunne læse alle dine
mærkesager og dine mål og dine udvalgsposter op. Jeg vil hellere læse det her. Som 8 børns bedstemor er det vigtigt for mig at sikre den verden, de skal leve i. Klimaet, det er det, der vil engagere dig de næste mange år. Ja, klimaet sammen med biodiversiteten. Jamen det er fordi, det er vigtigt, at vi husker det hele tiden. For hvis vi kun siger klima, så kan man finde på at lave de der pileskove og sådan noget. Og hvis vi forarmer naturen endnu mere, så redder vi klimaet heller. Det skal vi. Og vi er desværre nået til vejs ende. Det her var dagens gæst, Margrethe Auften fra SF, en af de 4 europaparlamentarikere, som vi præsenterer i denne her vinter. Tak for nu og på gensyn.